Ja. Det må da kalde sig B0. Det må det. Jo. Jeg synes, den blev meget fin. Det var naturligt, den gør, når man har reddet en distance, og man skrider ind i månen. Det er det gode ved ham, at han tisser aldrig, når han er ude. Kan du få alt med? Jeg spiser heldigvis ikke omelette. Hvad står der? Track. Og så 4 blomster. Det går væk. Det får ikke noget. Hvor er I søde ponyer. Deler. Står og deler. Det er helt sammen i bunden, jo. Det er sjovt, når man bager en kage, der Imke vil være med. Ja, det vil hun. Ud af alt. Det var simpelthen. Både herfra, og den ikke tage Karina med herhen, Cecilie. Det var helt Ikke have Karina med herhen, kan du se. Så. Eller også, jeg tror, Det kan hun da godt sige, ja. Der sker der ikke noget. Vi har kage, sodavand og sådan noget. Prøv at sgu ikke på andre nogen steder. Åh, det er godt. Det var godt. Kan du svinge ind? Snige. Snige. Ja, det er godt. Alt for hvad? Ja, det er en fjordhest, ikke? Ja. Ja, hvor er det godt. Der er ikke engang en guffer til dig. Ej, skuffet. Hun kigger der efter hende, som om... Hey, er der et selskab her? Og klar igen. Smil. Smil. Kom igen. Smil. Eller hvad? Smil. Dygtig. Så er vi i Kettinge, og der kommer de! Yippie! Og vi har... Det var sgu da den forkerte vej. Jeg har også kun haft det i så mange år. Ja, har du noget til mig? Der har sat I min bil? lykkes det der, at tage vinden, så døren smækker op i min. Nej. Det er godt med nogen, der er prof. Karina, den går som om tænker, I kan sgu bare trage, jeg kommer. Ja, og hun galopperer. Vi tager en sgu i galopkutter. Jeg ved, om de har travlt. De må ikke komme ind før tid. Nej, jo, det må de gerne, men Helst det er ikke. sådan, så Pas bedst. det er sgu ikke. Ja. Det er ramme i det. Men så må vi da også... Så for satan. Okay. Ej, nu skal Catalina af med Jack. Han skal nok nå på. Det var godt. Sådan. Ej, nu tager hun en tur mere. Hun har tov i jo.
Det er fordi, man må... Ikke på hovedvejen. Godt, Jack. Hey, Ulla! Bare stå her ved mig, Sasha. Hvor den blandet af. Det er jo så også det, der er svært. Sid tungt. Det er hyggeligt, siger Imke. Det er dejligt. Hun skrider sgu fint. Har hun tisset? Ja, hun har tisset. Hun gjorde det, da jeg red i mål. Det er sjovt. Den holdt galoppen. Yeah! Altså bare komme efter et rideskole-hest, de kan fan med skridt. Jeg
ikke, om jeg nåede at have... Ja, så får de måske nogle farlige retter på tortilla. Det er jo derfor, man ikke ved, hvordan det kommer til at gå. Det er nemlig, når du har begge ben i skiboller, det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg har begge i skiboller med dit. Så mener jeg ikke, den tæller. Ja. Jeg skulle da godt, det er nogle rolige heste, vi har, når ungerne sådan render lige omkring. Nu var jeg på de andre, så jeg må lige dreje hårdt. Jeg kan godt have, der var et eller andet. Det blev sgu for svært, det der. Så i de hendes reaktion, når hun tog med. Gå ud. Imke, Imke. Den hedder Imke, ikke Gimpe. Hvad er din næste budskab? Nej, det går ikke. Hun får en musik, og det tror jeg helt mig. Hvad sker der? Hvorfor skal det? Det kan godt gå lidt stærkere. Ja, hun får det. Ja, far vil allerede det. Det var sjovt, siger Ulle. Det var... Så håber jeg ikke, der er nogen, der står i vejen deroppe. Der var deroppe, og jeg synes, det er bare væk. Jeg synes, den er svær at gøre i letheden, den der slalom. Ja, det kan jeg godt sige, du lavede noget. Ja, ja. Jeg kunne ikke rigtig finde ud af, hvad jeg ville, og så kunne hun Ja, det kan man godt sige noget om. Ja, siger Imke. Kig på mig, kig på mig, kig på mig. Og starter. Jeg skal lige løbe lidt stærkt. Det er noget med at komme hurtigt muligt igen. Ja, lige præcis. Det kunne hun godt lide. Jeg tror heller ikke, jeg havde sådan en ved at holde et krav i den der. Jeg kan nemt tage galopsen her. Det er mange, der tager det der galop også. Hun er også en halvvej. Det er noget med i mål, det der. Det skal bare gå stærkt. Hvorfor tager det så mere flere point? Det er et tungt glas, Olsen. Det er hårdt at være Olsen. I'm the king of the top. Nummer 14, værsgo at ride. Ej, men det er jeg ikke til mere. Hov.
skal op til Olsen. Jeg sagde med mit vejn, jeg tager det. Prøv lige at se mine bagbensmuskler. Det kører der. The king and the queen! Skal jeg komme ned til Karina? I kan bare ride den vej ned der, hvis det er. Har I begge to sikkerhedsvest på? Yep. Jeg har i hvert fald. Nummer 5. Lad os gå og ride. Hvad var det? Der kom Imke. Ja. Yes. Nummer 16. Værsgo og rid. Hvis der er noget, jeg ikke skal have i morgen, det er ondt i hovedet. Så du mener ikke, vi skal tage en hånd på rundtur, ja? Yes, der fik jeg lov at galoppere. Go! Det var sjovt. Rødhest der, den sprang der ikke. Nå, det var ikke. Det var Bo. Nej, den springer sgu ikke frivilligt. Mine forældre, de har altså lidt på samme måde. De har altså bare 4 drenge. Og en bil. Ej, det er bare. Yahoo! Altså lige så godt som at gå i motionscenter, så vil du lige så godt tage hesten med ud og løbe og springe med. Så kan du bare ride hele vejen igennem. Tag den anden vej også. Det er indtil gælder på 4. Ej, nu bliver vi fælger her. Du skal nok holde lov. Men altså. Det er jo det. De andre er 10 meter væk fra mig. Det var godt. Ja. Bagbenene en gang i 4. Ikke. Hold nu op. Du skal nok få lov. Kom nu. Ja, jeg troede ikke, det var fordi du gerne ville med en tur. Jeg overvejede også, jeg tænkte, det kunne være de. Og de vader bare over. Lille flyv. Det kan du godt glemme alt om, Olsen. Jeg skal ride dig i morgen. What? 14. På det. Jeg går ned.
Betaler man også for sig det? Ja. Det var simpelthen fordi han fik øje på en gren, han lige skulle hen og bide i. Fordi han stod lige så fint, og så var der lige en gren. Altså, Gik han lige et skridt til siden for at nå den der gren. selvfølgelig, Arlen, skulle du gøre Fordi det. nu kan han godt. Nummer 19 og 20. Ja, tak. Super. Det var super.